Jeg laver en lille vlog. Altså, så fint. Hej! Hej! Velkommen Til julefrokost. 2024. Sådan. Vi skal have første drink i aften. Jeg vil meget gerne lige samle. Vi har alle folk en snaps. Yes. Så må folk gerne tage noget snaps i hånden. Snaps. Nu skal vi have snaps. En der vækker appetitten, en der lever i banditten. Snaps. Nu skal vi have snaps. Skål! Hul derop. Voldsomt. Vi lige tilføje snaps til maden for lidt kulør. Ja, det ser vildt lækkert ud, det må jeg bare sige. Så er vi i gang med drinksene fra jer 1 til 10. Hvor gode er de? Må jeg lige smage på den her? Det er i hvert fald 10 ud af 10 det her. Og Julie, hvad drikker hun? Noget vejsbier. 10 ud af 10. 10 ud af 10. Ja, sådan. Øj. Jeg drikker det samme her. Vodka med saftvand. Skål. Skål. Skal jeg have den her? Go. Yes. Den er meget tæt på. Man kan ikke se dig. Man kan ikke se dig. Prøv at tage den, Valder. Jeg har syr på det. Den er helt sort. Man kan ikke se dine øjne. Man kan ikke se dine øjne. Men du kan holde den. Man kan ikke se. Man kan ikke se. Lad mig lige filme. Herude, der står der, hvem der skal synge, så det kan fx være alle, som har løbet en Wim, der synger. Og det er Julian Gores, den må du gerne finde, Valder. Ja. Pragtfuld! Cray. Voldsom fed julefrokoststemning. Kaos. Ineren! Kaos! Festlig! Vildt! Sejt! Mega fedt. Liderligt. Overvældende. Jeg må lige tænke over det. Pakkelej. Fuck, nogle dejlige gaver. Du vil gerne have gaverne. Ja, det vil du også, Lulu. Hør, der er en gave fra Sendful i aften. Hvad? Nej. Dips. Situationen er indtil videre. Jeg har ikke fået en pakke. Jeg holder julefrokosten, og jeg har ikke fået en pakke. Og jeg holder julefrokosten, og jeg har ikke fået en pakke. Hej, det er Valder her. Vi slår på terningen. Nej. Nej, jo. Nej, hun tog det ene. Hvor mange gaver har du? Jeg har 3 gaver. Jeg er ved at bytte gaver. Nej. Jeg tæller Hallo, det er Et kondom og et tandtråd. Dem, der skal kysse på senere. Der skal bare sovs. Ja. Garn. Ja. Og meget cute servietter. Ja. Min plan i aften, det er nok at lave en dame eller 2, hvad så? Du har så givet oplæg på, hvad føler du lige? Jeg har suttet Stines patter i aften, og jeg selv. Stine, hvad føler du? Jeg har lige fået en fucking sexet lapdance af Sof, og det var så fejl. Og så lige da det er slut, så slår Valder den grummeste brud, og jeg var ved at kaste op. Der er mange kvinder, der prøver på at kigge på mig og sige, wow Valder, du er seksuelt kønlig for mig. Du er seksuelt kønlig for mig. Ja. Men pludselig kom
Snapsebombs. Snapsebombs. Det er snaps hertil, og så er det energidrik hertil. Ja. Snapsebombs. Vejle. En knæhøj kantefæks. Flot, Jeppe. Hvordan går det? Ja. Sådan, hvor den der drink? Og hans roomie. Er du klar? Hun er ædru. Hun er ædru. Skal du være med fra start? Ej, er du klar? Hvad er det? Hvad er det? Shake it, shake it. Er du klar? Hvad er det? Samia, værsgo. Ej, og Sofie selvfølgelig. Ja. Nej. Spis det. Ja. De to kommer fra Enes. En lille snaps. Men du skal også have en. Hvor er dit så? Kom så, Tracy. Tracy, skål. Nej, voldsomt. Og Freja, hun skal på den sidste. Ja. Jeg hælder bare lige her. Så kører vi. I er med i videoen nu. Woo, Jeppe. Bare tusind bræt, men pludselig er Snak om dig. Jeg tripper, når det går mere end 5 minutter før du svarer mig. Jeg er ikke stået imod. Skør min hoved. Måske det er pinen i mit blod. og jeg vender balancen. Jeg tror, jeg er faldet for dig. Filmer den nu, eller hvad? Hallo? Status er her lignet lort. Hvad? Hvad? Ja, god med sådan after. Nå. Jo. Så Julia, det skal være med et smil? Ja. Skal jeg bare tage Stines ting med hjem til mig, fordi jeg ser hende nok lidt før. Og det kunne godt være en ret god idé. Okay. Du har den bedste ånd, Lene. Ja. Jeg går lige ud og børster tænder.